sagt, um eine Motorradfreundin. Geil. Det så virkelig lidt det her. Så skal Malte jo egentlig bare begynde at lægge min makeup nu. Ja, nu lader jeg egentlig bare Malte tage over herfra at være lost makeup artist. Ja, yeah, og vi undskylder for lyset. That's life. Ja. Yeah. Ui, nu kan vi ikke lave YouTube-bånd, fordi vi sætter noget mandler. Der er der med noget primer. Hvad bruger vi, Anders? Vi bruger First Light Priming Filter fra Becca, så det er mega lækkert. Og det skal selvfølgelig også bare lige nævnes, at mange af de her produkter, som vi bruger i den her video, de er modtaget i PR. Det skal bare lige nævnes specifikt, så people don't come for us. Jeg elsker den her primer. Den er seriøst. Den er så behagelig på min hud. Har lidt skæg, ikke? Ja. Yeah. Jeg ved ikke om det der er min farve, faktisk. Jeg håber det lidt. Jeg bruger Maybelline's Fit Me Matte & Poreless Foundation, fordi den bruger jeg basically hver dag på mig selv. Det er seriøst min yndlings foundation of all time. Så i dag så får Anders en halvnaturlig foundation på. Sådan yeah, med medium coverage. Og fordi jeg tror grund til mig, Amalie, at vi godt vil lave den her video. Det er faktisk en, vi har snakket om i sådan, der er kaldt andet år eller sådan noget. Vi snakker det så ja, længe. Det der med sådan mig og Amalie, vi har meget to vidt forskellige stile af makeup. Jeg kan meget godt lide det her sådan virkelig full on mask foundation life. Og du ved, jeg kan meget godt, du ved, bare masser, du ved, color, og Malie hun kan også godt lide farve, men jeg kan måske lide farve lige sådan tandet mere. Jeg er sådan en omvandrende regnbue. Så derfor tænkte jeg, det var også for sjovt at kunne, altså at lægge hinanden sådan stile på hinanden, for at få måske også lidt og måske også få lidt andet indhold, både for vores kanaler, men også for at se os selv med en helt anden, med en helt anden form for stil af makeup. Jeg har haft naturlig makeup på Emil har lavet. Jeg lavede faktisk engang sådan en Emil Olsen transformation sammen med Emil Olsen. Der. Virkelig godt nok. Ja. Rigtig meget. Så strykker din næse på helt. Og over på Amalies kanal, der kommer jeg til at lægge min slags makeup på Amalie, og jeg glæder, crazy. Jeg glæder mig så meget. Det er seriøst, det er sindssygt. Ej. Nu er det jo min rutine, ikke? Jo. Yeah. Så efter foundation, den her må du godt holde, så den er ikke bag. Så laver vi. Hvad med din concealer? Jeg føler altid, du plejer at lægge hele din base, og så laver du øjenbryn til sidst. Ej, lægger du altid bare? Nå, det har jeg også lagt mig til. Jeg lægger øjenbryn allerførst, men jeg kan allerbedst lige at lægge foundation først, og så øjenbryn. Det er en Benefit Tooth Proof Brow Pencil i nummer 5. Det klør også lige på min næse, Amalie. Okay, så øjenbryn er en meget koncentreret ting, så det vil sige, at Amalie får lige lidt med øjenbryn, og så kommer vi tilbage. Bare en ting, hvor jeg både skal sidde stille, og Amalie hun virkelig skal koncentrere sig. Så vi kommer lige hurtigt tilbage, og sørger for, at de sætter en ventilator på, fordi vi har det virkelig varmt. 5 minutes later. Nå ja, hans bryn er færdig. Nå gud ja, vi skal nok lige, ja. Ja. Amalie hun får lavet med bryn, jeg har stadig ikke set noget overhovedet, så jeg sidder og seriøst og sådan der. Hvad siger den der lyd? Det ved jeg faktisk ikke engang. What the fuck? Bro. Er I okay? Åh, min negle. Gud, min negle er knækket. Kan du ikke lægge den hen i hjørnet? Hej og velkommen til den her video. Og velkommen til den irriterende lyd fra ventilatoren. Du skal virkelig strække alle dine creases ud lige nu, og så løft kig op også. Anders, han er blevet gammel i en ung alder, så vi må skynde os her. Åh, den er bare helt smooth. Jeg kunne nærmest se dine porer forsvinde. Og så lukker øjnene sådan, og løfter øjenbrynene. Vi bruger Beccas Hydra Mist Setting Powder. Den er seriøst. Det er min yndlings. Den er fantastisk. Og den føles sådan våd på ens hud, fordi at hovedingrediensen det er vand, som jeg også har fortalt for i nogle af mine tidligere videoer. Så den går ind og køler din hud ned, og ligesom hydrater den på samme måde, så det ikke bliver sådan en udtørrende settingpuder, som virkelig mange settingpuder er. Ja. Men den er sådan virkelig altså udglattet. Ja, netop. Det er virkelig aggressivt. Og så gør vi det, som jeg gør på mig selv. At vi bruger den løse puder sådan i, hvad kalder man det? Midten af ansigtet. Det gør jeg også. Hvorfor det gør det, man? Jeg gør det også selv. Gør du også det selv? Ja, jeg bruger bare 3 forskellige puder til hver ansigt. 3 forskellige? Ja, de er alle sammen løse. Og de er alle sammen løse? Ja. Og jeg elsker presset puder. Lige her for tiden, der er seriøst bare sådan et løs pudermode. De der fucking... Stop med at smik! Den jeg købte nede i den jeg købte London. Den der fra Real Techniques. Men den står normalt til en foundation brush. Bruger du den til foundation? Jeg bruger den ikke. Den er bare flot at have. Så er jeg en pressepuder.
Her bruger jeg Can't Stop Won't Stop, som smuldrer ud over det hele. Mm. Og så sætter jeg resten af ansigtet. Nogle gange kan jeg faktisk også lidt ind over, fordi at, vi har fedtet hud her, og det gider vi ikke. We don't stand fedtet hud. Ja, du har også skægt det her, fuck med grineren. Ej, shit, okay. Skal vi se, om der overhovedet er nogen børster, hvor der ikke er neonfarve på. Har du sådan en stor fluffy? Jeg har den her. Den her er lidt stor fluffy. Jeg har den her. Det er min M433. Vi bruger Anders' MAC et eller andet palette. Hedder den noget? Nå, nej, du har selv blandet den, ikke? Nej, det har jeg ikke engang. Nej, jeg har ikke brugt den. Jeg har stadig ikke blandet den. Nej, okay. Men den har de her farver, som overhovedet ikke er Anders' farver. Den hedder flamboyant. Så først, som jeg altid gør, så tager vi lige sådan en hård nuttespejl. Bum. Så tager vi lige en fin overgangsfarve som den her, og lægger den med en stor fluffy børste i Anders' crease. Bum, bum, bum. En flot sådan øjenform af crease, men hold kæft, farve meget hud på dit øjenlåg, mand. Ja, du kan få mig sådan en... Nå ja, et ejle fjernelse af overskydende hud på øjet. Ja, en alder af 18 år. Ja, mood. Blender de godt, de der farver? Ja. Er de gode? Ja, de er faktisk meget gode. Jeg sveder. Ja, jeg sveder også. Jeg føler, at jeg sådan kan mærke, at jeg drypper noget lidt. Du kan bare deepen up the crease. Du har jo, altså Disney, du har dit ene, du ved, sådan er det standard. Ja, det er rigtigt. Og det er bryn i en eller anden farve, læber og så bare lashes. Ja, ja, netop. Måske en liner, men sådan, ja. Det er sådan dit, det er dit look. Men når jeg virkelig skal gå ind, så er det øjenskygge og glimmer og... Ja, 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 så kommer der mere på. Så kommer der rigtig meget på. Får vi den her farve her? Åh, den er så flot. De er meget sådan, de er faktisk okay at arbejde med, de her MAC øjenskygge. Altså i hvert fald lige matte, de er sådan, ja, de toner arbejder, ret fint. Ja, Amsterdam arbejder med MAC. Men de er sådan, det er ikke fordi man sådan dør fuldstændig over pigmentet, men de er bare sådan, de er tilpas, altså de er helt perfekte. Det her er seriøst så godt til dine øjne. Du forstår det slet ikke. Der er en anden farve, du ikke går særlig meget med. Du er ikke så meget grøn. Men jeg går det godt. Grøn er virkelig også en flot farve. Jeg har én farve. Jeg har én farve, som jeg havde over med Arlen der på. Det er blå. Ja, jeg ser, hvad det er. Hvad for en farve har Arlen set dig i? Sådan noget lilla. Kigger. Mie ved det godt. Jeg ringer lige til Mie. Hej Mie. Det er Anders. Kan du fortælle mig, om Amalias havde farve? Men jeg føler, du har fortalt den til mig før. Det har jeg også. Fuck, det var dårligt. Det var fesen. Fjern i dine fingre. Fjern din egen fingre. Nej. Okay, vi tager vores overgangsfarve. Du skal kigge op. Jeg hader at få lagt øjenskygge under mine øjne. Jeg hader det der. Jeg hader dig. Jeg siger bare held og lykke til dig, fordi mine øjne løber rigtig meget vand i dag. Jamen, jeg tror luks i hovedet, jeg godt vil lave på dig. Ja, tada! Oh my god, det er flot! Og hvad bruger du nu, Amalie? Jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal bruge den, eller om jeg skal blande den. Nu prøver jeg lige med den først. Vi prøver Noelle Beauty Blush and Glow Palette, som er Voluf. Hey, jeg kan også jeg bruger blush herfra, sgu da. Den er virkelig flot. Genial. Nå. Så bruger jeg, tror jeg starter med lidt af den her, måske lidt af den hvide i midten der, som Inner Corner og Browbone Highlight. Wow. Det er stort. W. Ej, hvor er den flot, den her. Jeg glæder mig til at komme til din kende. Var det den hvide, du brugte i dag, eller den her? Kig op. Jeg har brugt den der koldtonede sandfarve-agtig. Ja, du kunne også have brugt Jeffrey's Siberian Gold. Nej. For ikke? For jeg hader den, og jeg har med Manny M.U.A. Okay, den er også dårlig. Er den dårligere? Den er virkelig meget dårligere end alle de andre. Men det er som, har de gjort det med vilje? Altså, den er det er den ene, det er den eneste, der har fået virkelig dårlige anmeldelser. Den er så dårlig, og dem, den er den eneste, jeg har prøvet. Dem, jeg har nogle af de bedste blinding highlighters, jeg nogensinde har. Jeg har den der helt hvide ice cold. Nej, det var den, jeg skrev til dem. Den er... Jeg tror, var det ikke den første besked? Jo, det tror jeg faktisk. Jo. Ej, hvor grineren! Den er så flot. Jeg kan finde den samme tænder. Jeg er held og lykke med det. Der er lidt langt. Der er jeg ret langt. Jeg tror faktisk lidt godt, jeg vil lægge det. Hvad for en eyeliner bruger du, hvis du skal lave en tynd sort streg? Du bliver bare ved med at lukke øjnene, min ven. In the light. Jeg bruger min hula-børste. Den er jo blå. Nej, den er ikke. Nej, men det er jo sådan, selve skaftet er normalt. Det er jo sådan der designet er. Becca Bailey Sands. Den er så flot. Den er ret lys. Den er så flot. Jeg er nødt til at gå ind med hula bagefter, tror jeg. Jeg plejer altså bare at lægge hula først, så lægger den der over for at blende. Ja, det var faktisk en god idé. Ud. Og så tager vi lige her langt på kæben. Jeg konturerer altså aldrig min næse, så han får bare sådan lidt varme. Er du ikke? Mm-mm, for jeg synes altid, at min næse ser tykker ud, når jeg gør det. Ja, nej, jeg skal nok. Det tror jeg sgu er det. For det bronzer der. Så tager vi yndlingshighlighterbørsten og samme highlighter, vi brugte i inner corneret her. Nå, men jeg kan godt lige lægge min highlighter som et C. Prøv lige at vende hovedet til side. Sådan der. Okay.
kendbenene selvfølgelig. Hold kæft, hvor er den sindssyg. Hej, blinding. Det gør jeg med alle mine billeder. Han sagde det selv. Oh! Theodor bruger Facetune. Jeg bruger Facetune til alle mine billeder. What? What? Som om ingen vidste det jo. Men alle bruger en eller anden form for Facetune. I moderate mængder eller i aggressive mængder. Jeg brugte den ikke engang til min highlighter. Hvad? Mm. Nogle af de første gange, der var jeg begyndt at bruge makeup, der brugte den der til min highlighter. Har du bare highlighter i hele ansigtet? Det var en stor firkant. Jeg kan også godt lide at komme i blusheren lidt. Ja, på næsen. Lidt på næsen, jeg elsker også at komme det på næsen. Og lidt i panden og sådan, så det hele bliver lidt connected, og så ser det lidt mere naturligt ud, ikke? Without looking natural. Ja, selvfølgelig gør vi det. Jeg kan godt lide det, hvis jeg skal lave sådan et cute look. Som det der pastel look, jeg lavede. Ja. Og lige du ved, så en eller anden form for ting på næsen. Jeg glæder mig så meget til at se det her. Jeg kan godt lide det. Oh my god. Jeg kan godt tage det her fucking øjensygebaste væk fra mit lår. Ja. Jeg hedder Anders Theodor, og jeg har valgt at gå i en anden retning. Jeg ej, hvor er det flot. Ej, hvor er det fucking flot. Vi bruger noget NYX guldglitter, fordi at Anders han er, har ikke Midnight Cowboy. Hvis I heller ikke har Midnight Cowboy, så vil jeg anbefale at anskaffe jer med den samme. Det er fra Urban Decay. Det er jordens bedste glitter eyeliner i den pæneste guldfarve nogensinde. Eller den er faktisk sådan lidt guld champagne farvet. Den er faktisk helt vildt flot. Du vil godt kunne bruge den med kolde og sølvfarver også, fordi den er den er sådan, helt vildt flot. Den er sådan en helt genial guld. Den går bare til alt. Vi får et amalie look. Det er et rigtigt amalie look. Det er et really amalie look. Det er mit favorite of all time. Jeg glemmer til at lægge det på Instagram og se, hvad folk de siger. Hej, gør du? Og så de folk vil være sådan der, Anders, er du helt okay? Wow. Nu stopper vi Morphe Continuous Setting Mist. Nå, skal du ikke have mine lashes på? Efter. Jeg elsker den her setting spray. Verdens bedste setting spray. Verdens bedste køb nogensinde, altså. Lige nu kommer Amalie til at lægge vipper og lashes, og vipper og lashes er det samme. Flot, Anders. Men i hvert fald også noget mascara, og så kommer vi ligesom tilbage, når vi lige har lagt det. Og så skal vi lige lagt nogle læber. Sidder stadig lige her, som jeg har gjort hele tiden, og seriøst er stenet fast til det her sted lige nu. Så vi kommer i hvert fald tilbage, når vi har lagt det, og see you. Lige om 1 sekund, 2 sekunder for jer, eller sådan noget der. Forklarer du lige situationen med dit øje? Ja, så vi har i hvert fald fået lagt lashes på, og der er også kommet noget mascara på. Problemet er, at jeg tror at faktisk, at der var grund til, at en af mine øjne, de er gået i vand. Det har været, at selve båndet på det her lash, det har været lidt skarpere, yeah, end hvad jeg har været. Det har været meget sådan, det har været meget tyndt, og det har også været meget skarpt. Det er lidt Netop det lytte. Så det vil sige, at mit ene øje, det er faldet, det er gået lidt mere i vand i forhold til det andet. Det vil sige, at der har været nogle problemer med den ene lash herovre. Ja, det sidder ikke helt ordentligt fast, og så har han også grædt lidt af make-upen væk. Ja, men netop. Vi har prøvet at redde det. Vi har prøvet at redde det så meget som muligt, og nu kan vi se, at vi har lidt travlt, så det vil sige, at nu skal vi egentlig bare videre til læberne, og der kommer Malin bare, ja, forklare videre. Jeg bruger den her Essence Shine Wet Look Lip Gloss i farven Let It Go. Det er meget cute. Det er simpelthen en nude gloss med lidt shimmer i, og hvis I kommer på min kanal, så ved I i hvert fald godt, at det bøjer til sådan alle mine looks i nude gloss. Det skal Anders selvfølgelig ikke snydes for i dag. Smack them together. Ooh. Jeg tror, vi er færdige. Er vi færdige? Ja. Yeah. Oh my god. Tak, du er flot. Tak. Eller jeg ved det ikke. Jeg kan ikke se mig selv lige nu. Jeg er virkelig neutral lige nu. Åh, oh, gud. Og dine bryn er også så flotte. Ej, må jeg godt se det nu? Må jeg godt se det? Jeg zoomer lige lidt ned. Og så nu må du godt rette ryggen igen. Gør det. Oh my god. Ej, gør det. Kig. Hey. Oh my god, mine øjne er sådan der. De er så flotte. Ej, hvor er det mærkeligt. Ej, mine bryn er virkelig også blevet flotte. Ej, det er så mærkeligt. Det er så mærkeligt det her. Det er seriøst. Ja, det er ikke mig. Ja, virkelig meget. Jeg elsker det. Ej, de er så flotte. Nu skal vi lige tage nogle Instagram-billeder, så skal vi videre til den anden video, hvor jeg skal lægge mig op på Amalie. Yeah. Og jeg glæder mig så meget til at kreere et look på Amalie. Så ja, det her det var i hvert fald alt. Det her det var alt for den her video, hvor Amalie hun lagde mig op på mig. Så hvis nu kan I hoppe over på Amalies kanal og tjekke hendes video ud, hvor jeg lægger mig op på hende i min stil. Så det bliver mega skønt og mega dejligt. Jeg vil bare gerne hurtigt sige tusind tak, fordi I gør så meget på den her video. I må selvfølgelig meget gerne like og abonnere og kommentere. Og så ses vi i min næste video. Hej hej, venner.